og velkommen til Meister.dk's. Jeg er inde på Pickaxe server lige pt. Og spiller på survival-delen. Og I kan se her, hvor langt jeg er nået med mit kongehus. Men jeg har brug for jeres hjælp. Fordi lige nu står jeg ved at løbe lidt tør for idéer. Så jeg kunne godt tænke mig, at I vil hjælpe mig videre. I kan se her, der har jeg som sagt, jeg har mit hus her. Og så har jeg nogle kofarme og nogle forfarme, og så kan vi lige prøve at gå en tur ind igen. Der er et home her, så at hvis man skulle være lidt lava, ja, så er der en chance for at kunne redde sig selv. Og et lager, jeg er ved at bygge op. Det kommer med tiden. Det er en simpel survival server, den jeg spiller på. Der er ikke så meget dække, der er så mange fine mods og tilføjelser, så ja. Jeg håber, I kan være behjælpelige med at give mig en opgave. Det jeg søger, det er nogle små udfordringer, der tager 10-20 minutter at bygge. Rent materialanskaffelse, det må jeg gøre off-camera, hvis det er en større opgave. Så jeg håber, I kan være med behjælpelige, og vi ses næste gang.